Hej alle sammen, velkommen tilbage til min kanal. I dag der skal jeg filme en Get Ready With Me. Jeg skal ikke rigtig noget specielt i dag, men jeg havde bare lige lyst til at filme sådan en gør dig klar med mig, bare ja, med nogle brunlige og rødlige nuancer, fordi vejret er sådan lidt trist, og så tænker jeg sådan lidt efterårs- og vinterinspireret look, så ja, det kunne være rigtig hyggeligt. Men jeg tænker egentlig bare at lægge mit makeup look, og så vil jeg egentlig bare finde ud af, hvad jeg sådan snakker om hen ad vejen. Jeg tænker faktisk, at jeg i dag vil snakke om hate. Altså, det er ikke noget, jeg normalt snakker om. Heller ikke, fordi jeg så tit får hate-kommentarer. Jeg får alligevel nogle gange nogen, hvor man tænker, hvad filen bilder du dig ind? Altså, jeg bliver lidt sur faktisk. Jeg var faktisk ude for her forleden dag, at jeg så en kommentar til en af mine videoer, hvor det var, at personen skrev, at jeg skulle i hvert fald ikke tro, jeg var noget. Altså, jeg er den eneste, der har det med at blive ret vred, når det er, at jeg får en hate-kommentar, eller ser andre skrive hate-kommentarer. Jeg bliver sådan lidt arg og tænker, skal de have igen, eller hvad? Altså, man tænker bare, stop dog. Jeg tænker egentlig, at jeg vil gå ind og svare den her hate-kommentar, og jeg bliver bare så sur over det, og det irriterer mig så virkelig grænseløst, at folk kan finde på at skrive sådan noget til mig, og jeg tænker bare, at de burde bare have igen, fordi de burde også mærke, hvordan det er at få en hate-kommentar. Men ja, jeg kan lige så godt gå ind og få svaret på den. Hov. Hov. Hov, stik mig den der. Nu stopper du ikke godt. Du skal ikke bekæmpe had med had. Det går ikke. Du skal skabe positiv stemning, positiv energi, yoga, namaste, okay? Ja. Er du med på den? Ja. Ikke noget had. Nej. Ellers så... Kæft, hvor er jeg skuffet, Ida. Jo, ej, nej, nej. Jeg havde slet ikke set, den kom fra dig. Nej. Hold nu kæft, hvor er jeg skuffet. Det var nok heller ikke lige det bedste at gøre. Nej, det var det godt nok ikke. What? Var det lige Armin, der kom ind der? Shit, mand. Der dømmede jeg mig vist lige lidt. Men altså, Armin har jo ret. Man skal jo lade være med at svare hate med hate. Man kommer jo ingen vegne med det. Det var måske en idé at kvæle hadet i stedet, og så svare med en god tone, og ligesom skabe lidt stemning, i stedet for at det hele bare bliver negativt på negativt. Man får skabt en dårlig stemning, og det har vi jo ikke lyst til her på de sociale medier. Men jeg tænker egentlig, at jeg vil gå ind og konturere mit ansigt og lægge blush osv. Og jeg tager bare den her farve op. Og det her kan altså godt se voldsomt ud, men jeg blender det ud bare roligt. Men det her med, at Armin han kom ind, det sætter virkelig nogle tanker i gang hos mig. Og der er ikke nogen, der vinder noget på det her med at køre grov tone på nettet. Der er bare ikke nogen grund til det. Altså, det er bare, det skaber bare en virkelig, virkelig dårlig stemning. Man bliver også bare nødt til at huske på, at der sidder faktisk andre mennesker på den anden side af skærmen. Man ved aldrig, hvem det er, man skriver til, og det kan faktisk såre den person, der sidder på den anden side af skærmen. Og tænk, hvis det var dig selv, der fik sådan en kommentar med, ej, hvor er du bare et eller andet. Altså, noget rigtig grovt, og det har man bare ikke lyst til, vel? Altså, tænk på, at det kunne faktisk være dig selv. Men altså, man skal også bare huske på, at ens opførsel, den kan også godt blive husket uden for nettet. Man kan ligesom risikere at påvirke dit liv fremadrettet. Altså, dit liv uden for nettet, hvordan folk ser på dig. Man kan jo nemt gå ind på Facebook eller YouTube eller whatever, hvilken sociale medier man sidder på, Instagram, og se, hvad folk har skrevet, og det kan ligesom påvirke dig, at hvis dine venner eller familie eller arbejdsgiver eller et eller andet har set dig gøre det her, at skrive en grim kommentar, altså det sætter dig bare i et dårligt lys. Men ja, jeg ved godt, at det er nemmest, at man kan svare med en sviner, når andre har skrevet noget svins til en. Men i stedet for ligesom at svare med den her lede kommentar, så tænker jeg, at man kan jo bare svare med et sjovt eller kægt, der ligesom får vedkommende til at ligesom indse, at det han eller hun skrev, at det var måske forkert. I stedet for ligesom at svare med noget grimt, så fører det over til noget positivt. Men det er virkelig også vigtigt at tænke over alt det, man skriver. Det bliver ligesom gemt på de sociale medier, og det er ikke så let at komme udenom. Selvfølgelig kan man slette det, men det kan bare gemmes alligevel, fordi alt på nettet, det forsvinder ikke bare. Det bliver der ligesom. Og det er ikke bare lige til at fjerne. Så det er virkelig vigtigt at tænke over, hvad skriver man, og hvad svarer man lige. Det er da ikke sjovt at se tilbage på om et år, eller et eller andet, at wow, skrev jeg virkelig så? Det er jo nemt nok på YouTube og Instagram og sådan noget at gemme sig anonymt, hvis man ikke har noget billede eller hedder bare et eller andet random. Men på Facebook for eksempel, der har man jo en profil og et navn og ligesom måske også et profilbillede. Og der er man ligesom repræsenteret med et navn og et billede, der ligesom alle kan se, hvem jeg er. Og vil du gerne have dine forældre eller arbejdsgiver til ligesom at se, at man opfører sig sådan? Det er jo bare ikke fedt, at andre skal se det i en side af sig selv, som man måske ikke er så stolt af. Det kan bare ramme en. Man skal virkelig passe på, hvad der er, man skriver, fordi
folk kan bare dømme en på det, man skriver, og det er bare super vigtigt at tænke over. Måske skal jeg lige tage kameraet lidt tættere på, så man kan se, hvad det er, jeg egentlig har gang i. Men jeg tænker egentlig, at første farve, jeg bruger, det er den her farve, som er sådan lidt brune en. Men også i forhold til det her med at skrive grimt, der er bare nogle situationer, man kan komme ud for, og det er bare ikke de fedeste situationer, vel? Jeg har for eksempel før oplevet på min Instagram eller et eller andet, eller det så ikke på min, men jeg så der en andens billede. Det var en pige, en yngre pige eller sådan noget, der sådan skrev til sit billede, sådan, eller hun lagde et billede op af sig selv, og så skrev hun, er jeg pæn på det her billede? Og det er jo, altså, det er jo et eller andet med at få en bekræftelse, eller bekræftelse på, at man faktisk ser godt ud, og man skal have andre til at bedømme det, og man forventer lidt, når man lægger sådan et billede op, at folk faktisk svarer med en pæn tone, ja, du er da køn på det her billede osv. Men det er bare ikke altid tilfældet. Jeg så personligt selv sådan en samtale på et tidspunkt, hvor det var, at så var der nogen, der lige pludselig skrev, ej, du er ikke pæn på det billede og sådan noget, og det er bare sådan lidt. Så bliver det bare kørt af sporet. Samtalen går lige pludselig over og bliver til noget grovt i stedet for noget positivt, som det gerne skulle have været i stedet for noget negativt. Der er jo ikke nogen, der har lyst til at få at vide, ej, hvor ser du grim ud på det billede. Det har man bare ikke lyst til, og det tror jeg faktisk ingen mennesker har lyst til. Så man skal virkelig tænke over, at det kunne være en selv, der kunne få den kommentar, og har man lyst til det? Nej, så lad være med at skrive det. Stop dig selv. Den næste farve, jeg bruger som en øjenskygge, det er den der farve, og det er sådan lidt sådan en peachy, lyserød. En anden situation, man kan komme ud for, det er, at man ligesom er kommet til at hisse sig op, eller skrevet noget ledt, eller et eller andet. Og så enten dine forældre, eller chef, eller ven, eller et eller andet, i den du er en relation, lader til ansvar for det, du har gjort. Og det er bare heller ikke fedt at blive stillet til ansvar for noget, man har gjort. Det har man jo ikke lyst til. Man vil jo gerne vise sin bedste side, og det gør man jo ikke ved, at man skriver noget grimt, og at folk ser det, ligesom, og kommenterer på, hvad bilder du dig egentlig ind? Hvorfor har du skrevet det her? Så det er ligesom bare super vigtigt, at tænke over det, man skriver, og at andre kan se det. Man er ikke den eneste på de sociale medier. Din chef og venner og familie kan også højst sandsynligt også på de sociale medier, og kan komme til at se dine kommentarer. Nu er jeg lige færdig med min øjenskygge, og den er meget simpel. Så vil jeg egentlig bare gå ind med min mascara, og det er min absolut yndlingsmascara. Det næste jeg vil lægge, det er min læbestift. Nå, men det gik det egentlig okay med at lægge den læbestift. Nå, men det kan være, at jeg lige skal zoome ud igen her, så jeg ikke er så tæt på mere. Men det jeg egentlig vil med den her video, det er at sige det her med, at hård tone, det avler mere hård tone. Og ligesom det her med, at had avler had, og vi skal ligesom pas på med at skrive noget grovt. Vi får bare folk til at skrive noget grovt igen. Og det spreder sig ligesom ringe i vandet. Og det her med, at grænserne for, hvad der er ok, de flyttes også. Vi bliver bare nødt til at bryde den onde cirkel. Skriv en pæn kommentar til den person, der har skrevet det. Så personen ligesom kan se, ej, det var måske ikke helt så fedt det der. Altså, at det var måske ikke så godt, at jeg skrev den kommentar, fordi ja, det er bare ikke fedt. Og ligesom Armin han sagde i den her video, så svarer ligesom ikke had med had, fordi det løser bare ingen problemer. Altså det tværtimod, det giver flere problemer, at vi svarer had med had, så svar med noget godt, noget positivt, et eller andet sjovt, i stedet for at svare med noget negativt, for det løser bare ingen problemer, og det bliver bare noget sådan fast i, så lyt til, hvad Armin han sagde. De sociale medier, de bliver bare meget federe at være på og skrive med hinanden på, hvis der er en bedre stemning, i stedet for den her hårde tone, og ja, den her grove tone, det er bare, det er ikke fedt. Men tusind tak, fordi du så med i den her video. Jeg håber, du kunne lide mit make-up look, og at du forstod pointen med den her video. Og ja, så må du meget gerne skrive, hvad du synes om videoen, og tænk over, hvad du skriver i fremtiden på nettet. Livet bliver bare meget lettere, hvis man lige tænker sig en enkelt gang mere om, før man skriver noget på nettet. Men ja, så må jeg egentlig bare have det mere godt, indtil vi ses igen. Hej!